Ja, og vi er sekunder fra at være klar til anden halvleg. Vi skal bare lige en tur ned forbi Zach og Johnny Mølby. Johnny Mølby, det her resultat, der er lige nu 0-0, det kan I ikke bruge til noget som helst. Hvordan skal I forsøge at skære anden halvleg? Jamen, vi skal fortsætte på den her måde med den disciplin og den hårdhed i duelspil. Så er jeg ikke i tvivl om, så har vi gode muligheder for at æde Brøndby stille og roligt her i anden halvleg. Men det bliver selvfølgelig en kamp, som jeg også forventede, at der bliver afgjort på marginaler, det her. Tak skal du have. Er du i tvivl, Peter? Nej, egentlig ikke. Men jeg synes egentlig, første halvleg, der var Brøndby en smule bedre end Horsens. Men det er jo selvfølgelig ekstremt vigtigt, at Horsens holder deres disciplin. Vi skal også ned til Aris Gabalius. Aris Gabalius, hvad bliver den fornemmeste opgave for jer her i anden halvleg? Vi skal blive bedre til at vinde anden bolde, når det falder, og så stikke vinde de her nærkampe, og så passe på deres dybdeløb i vores bagrum. Tak skal du have. Det er også det, jeg har set, Peter. Hvad siger du, hvis du var Brøndby-rådgiver? Ja, men naturligvis, man skal sørge for, at Mackinock han bliver sat lidt mere i scene. Han skal vise lidt mere af sig selv. Og det er helt naturligt, som kampen her kommer til at skride længere frem, jamen så skal Horsens bagkæde højere op på banen og stå, og så er det, at Antipas, Mathias Gertz, Rommedal, de kan komme til at gøre rigtig ondt med deres fart i dybden. Ja, så vi altså lige, hvor meget den gælder den her dyst. Uskyldig fotograf løbet bagover af Antipas i hans forsøg på at nå bolden. Det er farligt at være på arbejde. Jeg ved ikke, hvem det er farligst for. Fotografen med det våben der. Heldigvis er begge de her op at stå igen. Bjerregaard på kanten af feltet forsøger at lægge den ind. Og det er så Falkeskov, der kommer ud fra snuden af Gudsson. Og han har slået sig, den unge mand, der står hurtigere på benene igen. Ja, det er lige ved at blive en rigtig farlig situation. Andre Bjerregaard med hans fart, han er hurtig. Fakkerberg ligger derinde. Han sætter tempo og slår den hårdt ind, men det er altså rigtig fint, at Falkeskov kaster sig frygtløs ud i den bold, og tager sig rigtig fint af den. – 12 gange har Brøndby i sæsonen indtil videre spillet uafgjort. Lykkes de med det igen i dag her, så vil det altså være Brøndby efter at finde i Superligaen i næste sæson. Er jo et af 3 mandskaber, der aldrig har været ude af Superligaen, siden den blev etableret i dens nuværende struktur i 95. OB og FC København, de 2 andre. Ja, men det vil også være imponerende, hvis man kan køre 13 clean sheets på en sæson og så rykke ud. Det vidner jo noget om, hvor ens kæmpe store problem har været, og det for Horsens vedkommende er jo, at man simpelthen ikke har lavet mål nok. Kortegaard, der vinder over både Pia og Holst i nærkamp. Fakkerberg har bevæget sig ud på kanten. Andre Bjerregaard ind i feltet. Gudsson er efter Fakkerberg. Bjerregaard finder spilmand. Og lynhurtigt tiltrækker sig opmærksomhed for 4 Brøndby-spillere. Har scoret 4 i de seneste 5 kampe, hvor Horsens har mødt Brøndby. Det er en farlig omstilling, de får kørt sig her. Det er faktisk Gudsson, der bliver sat op på banen, men det er også ham, der er nødt til at ned og reparere igen. Der mangler lige en smule opbakning, synes jeg, i Brøndbys defensiv, i hvert fald i den her situation. Kinnock får ellers taget den til sig i sekvensen her, men mangler noget fysisk råstyrke. Det lyder mærkeligt, men det ser sådan ud. Rønnow har foden uden for feltet. Brøndby-spillerne nede på linjen, der løber varmer op, og appellerer også til linjedommeren. Den kunne jeg også godt tænke mig at se igen. Herfra, hvor vi sidder, der ligner det også lige, han når at tage bolden en halv meter uden for feltet. Fakkerberg lægger den godt tilbage til Retov. Kortegaard over for indskiftet Frederik Holst. Og Falkeskov kan følge den hele vejen. Lad os lige se. 20-årige Rønnow her. Antipas, der jagter. Og det kan vist ikke betegnes som anderledes, end at han er de her 40-50 cm uden for Gravlund. Ja, det så sådan ud i hvert fald, men han får flot egentlig kroppen ind foran bolden, så linjedommeren, han muligvis ikke lige kan se, hvad der sker, så han selv skærmer situationen med hans egen krop. Så der var han i hvert fald heldig, den kære unge Rønnow. Ja, født her i Horsens. Stået en fremragende sæson. Gennemført de her 12,5 nu. Clean sheets.
Frispark til Brøndby. Albrechtsen og Gudsson bliver dirigeret med frem. Frederik Holst og Jens Stryger ved bolden bliver tilbage. 2 hurtige spillere. Nok ikke verdens dårligste idé. Nej, så har man jo garderet sig imod en omstilling. En eventuel omstilling, hvis man ikke får profit. Ja, det er McKinnock, der får hættet på tværs. Thyssen. Elendig aflevering. Morten Moller Rasmussen, der kommer imellem. Stor mulighed. Kunne det have blevet. Prøv at se her. Ja, det er rigtig fint. Det er rigtig fint, at McKinnock han vinder sine direkte dueller, får den hættet på tværs, men der kommer ikke nogen til den her anden bold, som Auri også snakkede om inden, som var så utrolig vigtig. Alexander Juhl sidder tæt på Simon McKinnock. Spelman sparker til en kast. Spelman, der er nået at spille 41 Superliga-kamp for Brøndby. Perioden 2005-2008. Kom så til Horsens, hvor han rykkede ned. Gudsson forlænger. Antipas for at ramme på den. Men får også ramme på Frederik Rønnow, der er velplaceret inde centralt i målet. Holst, Gudsson. Retov op imod Fagerberg. Har Gudsson med sig. Opbakning. Iler til i form af Frederik Holst. Og anden halvlejs første hjørnespark. Så de har 5 hver. Horsens og Brøndby. Ja, de spiller direkte Horsens, når de har bolden, og det er egentlig lykkes ganske fint med at få de her 1-mod-1 dueller ude på kanterne eller komme i bagrummet, fordi Brøndby står så højt med deres bagkæde. Gule. Gjaller det ned. Det passer Arena. Det er det Fagerberg, men også Simon McKinnock. For ellers snittet godt kendt Fagerberg. Kortegård. Misforståelse. McKinnock, det ser ud som om der er hånd på, men har til gengæld armen i en naturlig position. Ja, hvis der er hånd på der, så er der i hvert fald ikke noget. Det er helt tilfældigt. McKinnock kaster sig ned i håbet om at få den smidt væk. Den rammer over det. Også brystet. Ja, så der var ikke noget der. Banen er blevet vandet her i pausen, så den shooter ud. Den lange aflevering her ser vi lige Fagerberg, der får snittet den. McKinnock, der er dybt inde i et lille felt, der får hættet væk. Det er ellers et rigtig fint hjørnespark og rigtig fint flækket videre af Ken Fagerberg. Godt løb af ham, men McKinnock står og samler op og redder Brøndby i den her omgang. McKinnock, antipas, Kortegård. Så kigger tilbage på de 6 tidligere sæsoner, hvor Horsens har spillet 33. runde i Superligaen. Der er det kun blevet til en enkelt sejr. 5 nederlag. Brøndby har i de 17 sidste 12 sejre og 5 nederlag. McKinnock finder det på gang. Pia og tøver. Kæmpe mulighed til Pia. Kunne have sparket første gang med venstrebenet. Får begået et frispark her i stedet for. Godt lagt af. Det er en stor mulighed. Det er en rigtig fin dropbold af Mikkel Thyssen, og McKinnock vinder sin direkte duel. Det er en stor chance. Ja, han skal sparke på mål i stedet for at forsøge at tage den ned, især når man ikke får den taget ned. Klipperne er lagt af André Bjerregaard. Spelman er ved at drive sig fri til et spark, men det bliver bredt, og Falkeskov kan følge den hele vejen. Men det er simpelt igen det her. Lang bold. Spelman er selv med til at lægge den videre i første omgang. Ja, det er egentlig rigtig fint af ham. Laver sparkefinden, kommer bag om Gudsson, som er lidt stor i hans bevægelser. Og Spelman der er hurtigt, og ganske fin afslutning af Spelman. De kommer tættere på, Horsens i hvert fald.
McKinnon kommer for sent. Forsøger at markere over for Jakob Kiele, da det ikke er solen. Han rammer Drachmann med den ene siden af støvlen. Det er lige nu med bare en stempling af McKinnon. Han kommer lidt for sent ind i duellen, men det så måske lidt værre ud end først antaget. Her kommer McKinnon ind i duellen. Ja, og dog. Rammer ham lidt ned over foden. Frisparker er i hvert fald godt nok. Auri uden for billedet, der vil have sin firkæde længere frem. Alexander Juhl hætter på tværs. Bjerregaard. Og så løber det ud til et hjørnespark. Horsens hjørnespark nummer 6. Farlig bold. Godt hætte på tværs af Alexander Juhl. Ja, jeg kan godt forstå, at Auri han vil have deres forsvar enten lidt længere op, eller de centrale midtbanespillere lidt længere ned og hjælpe bagkæden. Det er hovedstødsaflevering. De har overladt meget til sig selv, Brøndbys forsvar, og det er farligt, de angreb ved Horsens fortsat ind i øjeblikket. Retor løfter begge arme, ikke i jubel, ikke endnu i hvert fald. Markerer, hvilken kombination der bliver her. Albrechtsen hætter væk den forreste stang. Kortegaard, den har været ude, ser det ud som om. Spiller videre, Kortegaard, fladbold, Goodson, op i fødderne på Pierre. Og hårdt presset af Kløve. Holst. Men de er altså alle 11 Brøndby-spillere nede omkring eget felt med de her Horsens hjørnespark. Ja, det er de nødt til. De er nødt til at have gardering på hinanden. De er nødt til at hjælpe hinanden i de her situationer. Her der tøver de lidt. Fakkerberg og Bjerregaard får lov til at kombinere, selvom de er 2 mod 6. Drachmann! Et dejligt spark. Men også en redning af Falkeskov. Men de banker på i de minutter her, Horsens. Ja, de er presset Brøndby. Det er en rigtig fin afslutning af Drachmann, og lige så sikker indgrebene af Falkeskov, men de er nødt til at stå lidt mere imod Brøndby-spillerne. Horsens, de formår at holde spillet over på den sidste tredjedel. Det, de ikke gjorde i første halvleg, det har de formået de nu. Og så har de genpresset deroppe og sørger for at få anden bolden af Horsens. Lige nu er det Horsens, der har bedst fat. Og det er de to her selvfølgelig ikke helt tilfreds med. Ben Christensen og Skabelius. Der overvejer, hvilke træk der er mulige. Det er også naturligt. Træk bliver der ikke noget af den 25. på lørdag. Der bliver også åben slagudveksling. Frotch, Kessler. Det bliver altså sender efter Champions League-finalen. Hvis du vil købe dig adgang til kampen, så er det på boxkampen.dk eller ring på 70 11 20 60. Ikke noget frispark til Antipas, der til gengæld får kampens første gule kort for at brokke sig. Morten Rasmussen, der sådan et usympatisk peger af Antipas. Vi ser den her. Jeg skal ikke kunne sige, om der er kontakt. Jeg vil mene, hvis der var kontakt, så rejser han sig ikke så hurtigt op igen, for der bliver virkelig taklet igennem på den bold. Så han skulle nok have accepteret dommer Kieles beslutning. Spelmand. Lille kort bold til Fakkerberg. Jeg synes, Horsens i det hele taget er begyndt at våge at befolke Brøndbys sidste 3/4 del med flere folk nu. Ja, men det gør de helt sikkert, og det er de jo også nødt til. Men når man har spillet næsten en times tid, jamen så er man en halv time fra fiasko, fra kollaps, og derfor så kommer man til et punkt lige pludselig, hvor jamen, man er nødt til at kaste al forsigtighed over bordet, og det kan nogle gange påvirke en positivt og omvendt. Brøndby ved jo også godt, at en scoring imod dem, jamen det kan være fatalt, så derfor kan man også nogle gange se et hold, som trækker sig lidt ubevidst lidt længere tilbage i håbet om, at man kan forsvare det resultat, de trods alt har nu. Vi så lige Brøndby-folkene Sten Lærke og Benny Winter. Og så taget turen til det jyske i dag. Frederik Holst. Mathias Gert vil gerne have bolden, han får den der. Spiller 1-2 med Holst. Og Drachmann, der kaster sig ned. Antipas lægger den ind centralt. Rønner får lige fistet den videre ud til Alexander Juhl, som presses af McKinnon.
det heller ikke meget, han skal stå i vejen, før der bliver fløjtet frispark imod ham, McKinnon. Nej, han er stor og lidt kantet, men han får lige sat hans knæ ud, og så løber Alexander Juhl ind i benet og får naturligvis et frispark. Noget af det her, som Brøndby før kampen fortalte mig, at de ville forsøge at undgå, nemlig at Horsens fik lov til at spille sig ud nedefra. Fagerberg bliver retvendt. Har spillet med sig. Får den her. Det bliver Retov i stedet for. Kommer ned fra offsiden. Fagerberg ned til at vende om. Albrechtsen kan ugeneret hætte væk. Lidt passiv. Brøndby-spiller. Thyssen må komme langt ned bagfra. Heller ikke han får frispark. Retov. 4 Horsens-spillere med ham. Fagerberg her er en af dem. Fagerberg. Sparkefinte. Fagerberg. Godt lavet af Ken Fagerberg, som bliver farligere og farligere. Ja, det er et fremragende angreb af Horsens. De laver et fint genpres. Mikkel Thyssen forsøger at få et frispark, men prøv at se det rum, der er foran bagkæden. Herinde foran omkring 16 meter, der står altså flere spillere helt fri af Horsens spillere. Brøndbys returløb, det mangler lidt. Man taber ligesom midtbanen, så den bliver delt op. At der er 5, der forsvarer, og så 5, der tænker offensivt. Så der er mulighed for Horsens at spille i det her rum foran Brøndbys bagkæde, da de naturligt falder rimelig hurtigt. Men midtbanen står lidt for højt. Men det er en rigtig fin aktion af Fagerberg. FC Horsens forbereder deres første indskiftning. Det er Jude Envoro, der skal på banen. Ud skal André Bjerregaard. Morten Rasmussen op mod Fagerberg. De er ved at få forlænget Fagerberg til netop Bjerregaard. Rommedal får den forlænget op til Antipas, der er lige ved at få rundet Kielstrup, der dog får kæmpet sig tilbage i duellen og får gjort det besværligt for Quincy Antipas målspark. Bagsiden af de her til dagen producerede Brøndby-trøjer, sammenholdet. Og her får vi så den indskiftning, jeg talte om. En med Jude Envoro. Han skal ind til sin kamp nummer 21 sæsonen. 2 mål er ved til. Og ud altså med André Bjerregaard. Ja, det er jo ikke fordi, der kommer en angriber ind, der har flere mål i støvlerne. Men man kan håbe på, at Judes hurtighed, hans lave tyngdepunkt, det kan være med til at stresse Brøndbys forsvar lidt. Bjerregaard har leveret en hæderlig arbejdsindsats, men har heller ikke fået helt så meget ud af det. Det er Jude for første gang finder Fagerberg. Får den tilbage fra Fagerberg. Mister lige et skridt. Leopold Pierre spiller bredt. Scorede senest Jude tilbage i marts måned, da Horsens vandt 2-0 over OB. Antipas bliver underløbet, falder ned og slår sig. Får det trælen for lov at gælde. McKinnon spiller bredt til Rommedal og løber videre ind i feltet. McKinnon Rommedal slår den ind. Herover kommer så Mathias Gertz. Ja, og Jørgens Spark og Kjelet iler tilbage for at se, hvordan Antipas har det. Han faldt skidt ned. Ham kan de ikke rigtig undvære, Brøndby. Han bliver underløbet. Det er egentlig lidt sjovt, at der ikke bliver flottet frispark i den situation umiddelbart. Men vi må vurdere, eller han må vurdere Kjelet, at der er fordel. Og det ligner sådan en klassisk situation, hvor han får slået luften ud af sig. Godt han ikke lander direkte på nakken, men nærmere på ryggen, hvis vi skal finde noget positivt ved det her styrt. Ja, Kielstrup kommer lidt for meget ind under ham egentlig, og jeg synes godt, der kunne være blevet fløjtet et frispark i den her situation, men det så ikke ret godt ud. Spændende, om han kan fortsætte. Heldigvis på benene igen. Quincy Antipas bliver taget ud modsatte side af indskiftningsbænken, så må ikke vi får ham på banen igen. Jørgens Spark
Dennis Rommedal er derude. Sammen med Mathias Gert, man forsøger at trække en Horsens-spiller væk fra zonen derinde foran mål. Ja, det gør man jo gerne i den forhåbning om, så kan man spille kort. Det gør de også. Nu er de jo 2 mod 1 på kanten. Rommedal. 2 omgange kommer spilmand i vejen for Rommedal. Frederik Holst. Og igen en drabelig duel. Kielet igen med ophøjet ro. Ja, han har gjort det fremragende, Kielet. Jeg mener heller ikke, der er noget i den her situation for... Antipas bliver vinket ind. Simon McKinnock tager den til sig. 4 Horsens-spillere kommer og takler ham. Og så får han igen lige lagt en dæmper på tingene. Kielet ved at fløjte et frispark. Horsens-spillerne er over McKinnock. Hele bænken er oppe at stå. Den så umiddelbart grim ud, en tackling direkte ind på foden. Men omvendt, så synes jeg heller ikke, man skal acceptere, at der står 2 Horsens-spillere, og så decideret skælder ud eller sviner McKinnock til for at ligge ned. Der bør Kiel gå ind og sige, kom væk med jer, eller give en advarsel, fordi det hører ikke hjemme. Og det er stempling direkte ind på indersiden af højrefoden. Ja, Kielstrup. Man godt kan finde ud af at dele slik ud. Den burde have givet en advarsel. Den her, det er en grim tackling, og at han så ligger ned og ømmer sig, så kommer der 2 Horsens-spillere hen og står og provokerer og laver de her fakter. Der mener jeg, Kielet, han skulle have været ind med sin første advarsel. Ja, den fik Antipas, den første. Ja. Det kan være, det er det, han tænker. Jeg kan ikke give min første nu. Nej, det er korrekt. Ja, det er en grim tackling. Man kan helt se, at McKinnocks ben, den får en forkert bevægelse. Det er en grim tackling af Kielstrup. Kielstrup skynder sig naturligvis at løbe væk, og så kan du se de her 2 spillere, der står bukket ind over McKinnock og står og skælder ud og sviner til over. Han ligger ned efter en grim tackling. Eneste undskyldning for det må være, at det er en kamp om liv og død det her. Albrechtsen får prikket den til Livergang Pia, der sparker for den her afstand, også scoret i torsdags. McKinnock er stadig udenfor. Venter på at få lov til at komme ind af Jakob Kielet. Det får han nu. Bliver der piftet af Horsens-fansene. Her hvor vi går ind i kampens sidste fjerdedel. Stryger. Ja, skidt indlæg af Stryger. Jeg kan godt forstå, at McKinnock lige går rundt og humper lidt og sunder sig. Det var en grim tackling, han fik sig. Men det er jo naturligt. Der er cirka 25 minutter igen, og det er virkelig nu, det begynder at spidse til. Albrechtsen hætter væk. Jude skærmer og Horsens indkast. Nu skal altså vi selvfølgelig have onside special efter kampen direkte frem til 21, og så har vi fodbold uden filter fra 21 til 22, hvor sæsonen skal lægges ned. Alexander Juhl med et indlæg. Og igen virker som om der er god lyd derinde fra Falkeskov, for Albrechtsen han trækker lige foden til sig. Det er fantastisk målmandsspil. Man kan se, at Albrechtsen er ved at lave en clearing. Han er ved at lave en clearing og sparke den væk, og så kan man se, at han trækker foden til sig. Og det er jo selvfølgelig, fordi Falkeskov kommunikerer og råber, at den har han fuld kontrol på. Det er fremragende målmandsspil. Manden, der bliver nedlagt her og får frispark nummer 2 inden for et par minutter. Han skulle være på vej fra banen. Det er en mand, der tidligere har scoret mange mål, der skal ind til sin bare 3. optræden i den her sæson. Martin Bernburg. Har 2 indskiftninger på samvittigheden her i foråret. Kom ind til 3 minutter over i OB. Til sin sæsondebut efter nærmest 3 års skadeshelvede. Ud med Simon McKinnock, som selvfølgelig har bundet mange Horsens-spillere af Gravlund i den kamp her til sig. Men vi må også sige, at hans styrke og normale kompetencer er ikke kommet til sin ret. Nej, han har ikke fået det helt maksimalt ud af hans spil i dag, men han er også bare ekstremt vigtig, McKinnock. Også i de defensive standardsituationer. Og dem vil der komme til at være mange af her i de sidste 20 minutter. Horsens ender jo med til sidst og skal satse hele butikken. Eventuelt tage en forsvarsspiller ud, eller kaste en ekstra angriber eller en ekstra forsvarsspiller op. Og der er han altså ekstremt vigtig. Så det du siger er, at han kunne umiddelbart godt have fortsat, fordi man skulle bruge ham i de her døende minutter, også fordi at man ved, at Horsens, jamen jo længere tid vi kommer hen inden for de næste 10 minutter, jamen så er Horsens nødt til at satse hele butikken, og
han er en utrolig vigtig mand i den defensive organisation, også på alle standarder. Ud til behandling, Simon McKinnock. En i de sidste 20 minutter går vi. Hjørnespark. Dennis Rommedal. Der er det Retor, der hælder væk. Fagerberg vifter stryger væk fra sig. 2 Horsens-spillere kommer Juda, en af dem, men hvor de Frederik Holst er bagerste mand hos Brøndby, og igen køligt udspil af Falkeskov. Ja, det er godt forsvarsspil generelt. 8. Superliga-kamp i karrieren bare for Falkeskov. Og derfor Horsens firkæden lige trukket. Antipas offside. Og det ser vi der. Billedet dokumenteret. Offsiden er korrekt. Løbebank PA. Forsøger at prikke den op til Antipas. Der har en advarsel her foran nummer 2. Og så får han alligevel sat sig selv i centrum. Jakob Kælet. Hvad der har været af frispark i den her kamp, så ved jeg ikke, om den her den skal taxeres til en advarsel, når vi kigger på, hvad der ellers har været, Peter. Det mener jeg under ingen omstændigheder. Han har haft en rigtig fin og en hård, lidt international linje, Kælet. Og han har bevidst undladt at give advarsler for film til et straffespark og alt muligt andet. Og især den seneste her, han ser, hvordan Kielstrup han kommer springende ind i en tackling, og 2 mand, der står og råber ned i hovedet. Jamen, det her, det er jo ikke til en advarsel, og slet ikke, når man har en i forvejen. Der mener jeg, at Kælet, han lader sig rive med af, hvad der sker ude på lægterne. Og det bevirker følgende. Henrik Toft skal på banen. Ud skal Fagerberg. Quincy Antipas bliver eskorteret hedder det, ned til omklædningsrummet. Frustreret. Og det bliver nervepirrende 18 minutter, ikke bare for Antipas, men for hele Brøndby-mandskabet nu. Henrik Toft, som pådrog sig en skade i den ene balle her for 1,5 døgn siden, kommer på banen. Og den bliver hældt ud over sidelinjen. Og hvis de ikke var presset før Brøndby, så bliver det nu. Jude. Ja, og så er der et frispark tæt under mål, ikke? Og nu har man sat den store, fysisk stærke Henrik Toft ind, og nu mangler man oven i købet McKinnock også til at kunne tage duellerne hernede og være med til at clear boldene. Brøndby, de er i allerhøjeste grad under pres nu. Og Horsens fansene gør, hvad de kan for at støtte deres mandskab. Gule. Retor har mulighed for en kort model mod Kielstrup. Rommedal hætter væk. Opsamling Drachmann. 5 Horsens-spillere rundt omkring Brøndby-feltet. Bliver ikke generet. Lasse Kryer ligner også en spiller, der snart skal på banen. Han var bare hen og drikke noget vand her, hvor vi ser Drachmanns afslutning. Rommedal, der hætter væk. Så sparket oven i bolden, og den bliver ubehagelig, hvis den sidder inden for rammen. Bernburg forsøger at komme op og hætte til bolden. Kielstrup. Og Bernburg optjener et indkast. Hvad de kan få af den slags nu. Ja, det er godt arbejdet af Mathias Gert i første omgang, og så Bernburg efterfølgende. Det er vigtigt, at de får løbet nogle ekstra meter nu, de forreste her, og kan lægge det første pres for. Lige nu ligner det ren overlevelse for Brøndby. Bernburg. Tøsen. Stryger. Spiller de ikke hinanden bedre. Og så bliver der fløjtet for Horsens frispark. Fleste kendelser går Horsens vej lige nu. Og igen bliver de store dirigeret med frem. Retor spiller kort til Drachmann. Alexander Juhl forsøger det flade indlæg. Albrechtsen skærmer Toft, og Falkeskov kommer ud.
Så er vi fremme med det her sidste kvarter, som der er blevet skrevet og talt så meget om, at det ville være rart at komme hertil, hvis man var det hold, der kunne klare sig med krydset. Så kommer vi til at se, hvordan det udspiller sig de sidste 15 minutter. Brøndby er altså 10 mand. Antipas udvist. Så får vi en defensiv indskiftning af Dario Dumic. Og der er røg herovre bag ved storskærmen. Og der er et opbrud af Brøndby-tilhængere ude bagved, hvor der simpelthen er sat en storskærm op. Udmærket arrangement. Det skulle være omkring 4.000 Brøndby-folk stående uden for stadion. Mathias Gert går ud i Gravlund ind med Dumic. Ja, og det er jo en naturlig reaktion, at man tager en af de offensive kræfter ud, og så sætter man en stor fysisk stærk midtstopper ind igen. De er godt klar over, hvad skriften på væggen er nu. Det er overlevelse, og så skal man have en ekstra gardering. Se om Dumic han kan takle hans nerver og hans spændingsniveau. Det kunne han ikke helt, da han blev skiftet ind op i OB med 2 gule kort inden for kort tid. Men det er vigtigt, at han kommer til at ligge i den her 6'er position foran de 2 midtstopper og skal ligge og rydde op og forsøge at tage de første dueller eventuelt med Toft. Ja, som jeg lige ser det, går man over en diamant midtbane, så man kan klemme ind centralt. Rommedal og Thyssen i hver side af diamanten. Pia centralt foran Dumic, og så Bernburg nede som noget venstre bak lige nu. Ekstra venstre bak, siden af Stryger. Og det kan altid være farligt, når man står så langt tilbage og kompakt. Spelman tager den til sig. Forsøger at blive retvendt. Albrechtsen over for ham. Og giver et hjørnespark. 7. hjørnespark til Horsens. De er ikke blevet rigtig farlige nu på dem. Men der er god opbakning på Casa Arena til hjemmeholdet i de her minutter. Og selvfølgelig det kedelige ved Retovs opgave her. Han skal sparke hjørnespark ned, hvor Brøndby-fansen er, og det bliver buet af ham. Retov og Falkeskov. Som har slået sig. Ja, det er Henrik Toft, der kommer til at træde på ham. Han er jo... Hold øje med Toft. Falkeskov kommer ud. Og bliver lige ramt af Henrik Toft, og han vrider simpelthen på venstre ankel. Jeg ved ikke, om de lige har råd til at undvære ham de sidste 14-15 minutter. Det tror jeg ikke umiddelbart. Han har stået fremragende her i de første 7-78 minutter og har virkelig været stærk til at gribe ind i feltet. Han har været rigtig stærk. Sikkerheden selv. Bernburg bliver kantet. Får ingenting. Albrechtsen. Troels Kløve. Retov. God plads til Kortegaard. Henrik Toft ligger selvfølgelig dybt inde omkring strafsparksfeltet. Retov. Rachmann med god plads. Pia kommer til. Thyssen hætter den gale vej. Mikkel Thyssen. Befriende fod fra Clarence Goodson. Opsamling af Kortegaard. Der hælder den ind. Goodson igen. Total belejring af Brøndby strafsparksfeltet. Ja, samtlige Horsens spillere er oppe på Brøndbys banehalvdel. Det er nærmest en gang powerplay. Det er lang tid, ikke? 13-14 minutter. Jo, det er så. Retov, arkitekten, der ligger og spiller de korte og flade bolde. Sørger for, Horsens holder i kuglen. Morten Moller Rasmussen. Kielstrup. Står meget, meget lavt. De 2 Brøndby-kæder. Bernburg bliver kaldt tilbage af Jens Stryger. Der kommer! Scoring ikke! Nettet bag målet. Snyder lige mig her. Lige ved at gøre det. Alexander Juhl, som er stærk i luftspillet, kommer glimrende op til det indlæg her. Ja, hold da op. Jeg tror, Stryger, han må lige røre den, så den går forbi stolpen, for ellers så tror jeg, den var gået ind. Han fløjter i hvert fald hjørnespark. Ja, han rører den lige med knæet, og så forbi mål. Den redder han, Stryger. Hold da op i en indsats. Og nu kommer Lasse Krüger ind. Han er også ekstremt giftig
i luftspillet, så der kommer endnu mere belejring ind i Brøndbys straffesparkfelt. 33-årig er det Martin Ritzau. Han sprinter fra banen. Han har spillet godt de 80 minutter, han holdt til. Anførerbindet skifter arm til Morten Rasmussen. Ligeledes tidligere Brøndby-spiller ind med Lasse Kryer. Og indadskruet hjørnespark for Kortegaard venter. Kommer der, og Henrik Toft får lagt sig ned og får hættet lige hen over Brøndby tværribben. Ja, det kan næsten ikke være Henrik Toft, der har hættet, hvis det er der i hjørnespark. Jeg tror heller ikke, at det er en helt rigtig kendelse, men det bliver i hvert fald nummer 9 hjørnespark til Mølby og Company. Og så er det Troels Kløve fra venstre side, lidt mere luft under den. Morten Rasmussen, Falkeskov kan ikke komme op. Og så bliver der markeret for nok et hjørnespark. Brøndby-spillerne kigger frustreret på Jakob Kjelitz. Hjørnespark er vi oppe på i kampen indtil videre. Kløve igen. Falkeskov for bokse. Nød og næppe. Falkeskov muligvis første fejl, og så er det godt, at man har en rutineret Rommedal, tror jeg det er, der står bagved og får den clearet. Albrechtsen. Meget nervøst. Meget nervøst. Jude med en afslutning. Og det er ikke meget, den mangler. For god plads til at trykke af. Ja, Brøndby kan slet ikke holde fast i bolden. En fin afslutning i Jude, men de ligger et meget, meget højt pres. Horsens, de står med deres... Og prøv at se her. Det er ikke fordi, han er ved at få den i hovedet, at han gemmer sig. Aurids Gabalius, det er simpelthen nerver. Og det hos en mand, der har vundet 5 mesterskaber og 3 pokaltitler selv for et øjeblik siden. Der stod Ole Bjur og John Faxe, som også er tilknyttet selvfølgelig Brøndby. De stod nede i spillertunnelen, så de ikke kunne se noget. Og det bliver lange 10 minutter for Brøndby. Ny stadionrekord i Horsens, 9.487 tilskuere. Det var annonceret, at der var udsolgt, og der ville blive 10.400. Men der er altså så oven i købet placeret omkring 4.000 udenfor. Ja, der er ikke så meget poleret fodbold her i de seneste 10 minutter, og kommer nok heller ikke til at være det resten af kampen. Horsens, de hælder bare lange bolde op i Brøndby straffesparkfelt, og så håber man på, at der sker et eller andet. Det er vigtigt for Thøgersen ligger som forreste mand og forsøger at skygge de Horsens-spillere, der forsøger at sætte spillet op. Ja, det er vigtigt for Brøndby, hvis de endelig får bolden, at de tør holde fast i den, så de kan tage lidt af presset og lidt af tempoet ud. Men det har simpelthen ikke været muligt. Sådan har det ikke været det sidste kvarter. Drachmann med en fejlaflevering. Jeg kan ikke være med at kigge ned på Martin Bernburg. Nu ligger han som højre bak. Han har ligget som venstre. Han har ikke haft bolden endnu på Horsens banehalvdel. Nej, han kommer stort set nok heller ikke til at røre den så meget. Han skal være effektiv, hvis de får sådan en omstilling, de kan holde fast i den. Men de bruger rigtig mange kræfter nu, Brøndby, på at forsvare. Så spørgsmålet er, om der overhovedet er noget krudt at skyde med fremad, i håbet om måske at kunne punktere kampen med en omstillingsscoring til 1-0. Stempling fløjte mod Dario Dumic. Det bliver så et frispark til Dario Dumic. Vi ser her. Jeg må melde pas på, hvorfor. Ja, det var vist en 50-50 duel. Jeg tror, han kunne bare have vinket indkastet i stedet for, så er det nok set mere rigtigt ud. Nærmer sig de sidste 5 minutter af de 90. Så er der selvfølgelig lagt noget tid til. Falkeskov op imod Bernburg.
som matcher Kielstrup rent fysisk. Og så gør han, hvad du anbefalede lige før. Peter, han holder i den i hvert fald nogle sekunder. Fin aflevering også ud til Leopold Pierre. Ja, det er som rigtig ikke fint. har spillet i nærheden af så godt, som han har gjort indtil videre. Nej, det er rigtig fint lavet af Bernburg, og hvis de skal tage lidt af det her tryk, som er så massivt lige nu, jamen så skal de, er det vigtigt sådan en som Bernburg, som han gør, holder i den, tør holde fast i den, men så må Piri jo selvfølgelig ikke bare smide den upåvirket eller uprovokerende ud over sidelinjen. Jo. De 9 gange, de har mødtes indbyrdes her i Horsens, der er det blevet til 5 Horsens sejre, 2 gange uafgjort og 2 gange Brøndby, her hvor vi igen ser Sten Lærke og Benny Winter. Auri, der markerer, at han vil have den ned i hjørnet. Eller Dumic skal over i modsatte side af straffesparksfeltet. Og det er den aflevering, der bliver slået. Dumic jagter den, Alexander Juhl markerer den ud. Ja, men det er også halvhjertet for Brøndby. Man vil gerne slå en lang bold op efter Dumic, men der er jo slet ikke nogen rundt om ham. Både Rommedal, Piri og Bernburg er begyndt nærmest at bakke lidt hjem af, fordi man ved, at får man omstilling imod sig, jamen så handler det virkelig om at komme hjem i en fart. Så man tror heller ikke helt på, at man kan vinde duellen og så eventuelt få en scoring, men det er langt mere vigtigt at forsvare i øjeblikket. Kløve, der har et dejligt spark. Den snitter lige Mikkel Thyssen. Og Jørgen Spark nummer 11 til Horsens er en realitet. Brøndby synes som forstenet, synes jeg meget passiv i den her fase, synes jeg. Ja, det er jo helt naturligt. Men ikke den bedste medicin. Kløve med et Jørgen Spark over mod bagerste område. Alexander Juhl igen op. Den kommer på tværs. Spilmand, og der er fløjtet. Ja, det er vist Alexander Juhl, der hænger op på skuldrene af Dumic. Nej, eller også er det Morten Molle Rasmussen, der har for hårdt fat i Clarence Goodson. En kvart Nielsen, gange 2. Det sparker i hvert fald korrekt. Så får de igen nogle sekunder at bide i Brøndby. Men det er meget, meget længe siden, at de har haft 3 afleveringer i træk Brøndby. Hvis vi overhovedet har set det her i anden halvleg. Virkede overhovedet ikke lige så nervøse gæsterne i første halvleg. 4 Horsens-spillere inde omkring feltet. Alexander Juhl spiller kort til Spilmand, som jo har svoret, at han vil sørge for, at det skal blive løb. Horsens nedrykningen, og det er glimrende defensivt arbejde af Pia. Det er rigtig vinkel derude. Sparker den ind på Spilmand. Ja, Spilmand ved jo også om nogen, sammen med Morten Rasmussen og Kortegård, hvor ondt sådan en nedrykning den gør. Og det er helt naturligt, at han ikke ønsker at opleve det en gang til. Advarsel til Falkeskov. Advarsel nummer 80, som Kælet uddeler i den her hans 22. sæsonoptræden. Hvis vi tæller de 2 til antipas med. Frispark til Kortegård eller til Kløve. Kløve med masser af plads. Lasse Kryer ligger bagerst i feltet og kalder på den. Han er faktisk ikke markeret derovre. Lasse Kryer forsøger at lægge den ind i lommen. Troels Kløve, en flad aflevering. Ja, det var en skidt beslutning af Kløve der. Senest der afsluttede han selv hårdt, og den blev rettet af. Det skulle han nok have gjort igen. Forsøgt en aflevering, som var uden kvalitet. Falkeskov op imod Rommedal, der går i dybden efter den. Og der vinder han noget tid, Dennis Rommedal. Kortegård forsøger at stjæle den fra ham. Og så bliver der vinket for Brøndby frispark. Ja, det er rutineret af Rommedal. Tager løbeduel ned mod hjørneflaget, træder på den, vender tilbage, holder i den, tør tage fat i bolden og får så tilkæmpet et frispark, så der kan yderligere gå de her 20-30 sekunder. Rutineret af Rommedal. Fem minutter er der lagt til i Horsens. Det vil sige, der resterer 5,5. Bernburg bliver sablet ned.
Det ligner et frustrationsfrispark for Drachmann, han har afleveret her. Ej, han træder hele vejen ned af højre skinben på Martin Bernburg. Jens Drachmann. Og når man tænker på den advarsel, Antipas får som sin anden advarsel, så er det imponerende, at det her det ikke giver nogen i hvert fald. Igen meget, meget kort frispark. Man forsøger at holde på den. Rommedahl og pludselig fri, der bliver vinket for offside. Så kører toget den anden vej. Her udskiftede McKinnock. Man godt kunne have brugt den her fase. Ja, det kunne man i allerhøjeste grad. Der er kun de store, hovedstødstærke Horsens-spillere, de er rykket op i feltet. Kryer er kommet ind, Toft er kommet ind. Bold fra Alexander Juhl op på Henrik Toft. Forsøger at lægge den ind foran Henrik Toft, og det får han også gjort. Bernburg snider den videre ud til et Horsens indkast. Ja, Bernburg efter at have været angriber. Lige ned og agerer højre bak. Langt indkast. Dumic får forlænget den. Pia får sparket den op i luften. Morten Rasmussen ind omkring Kielstrup, der får den lagt flot tilbage til Troels Kløve. Der går dybt i den med sandhjernet. Alexander Juhl, spilmand. Jude. Og Mikkel Thyssen med en befriende fod for nu. Ja, der er 4 minutter. Det er 4 minutter omkring millioner af kroner. Kløve falder. Lebogang Pia. Skal han sikre Brøndby? Endnu en sæson. Pia. Og superredning af Frederik Rønnow. Det kommer til at præge ham de næste 60 år, når han sover, hvis det ender med et Brøndby-nederlag det her. Ja, det er forfærdelig afslutning. Mulighed kunne også have valgt afleveringen, kunne han ikke, Peter? Ja, de er 2 mod 1, men han er jo helt fri. Han laver selvfølgelig et flot sprint. Enten så kan han træde på den og trille den til side, men han er helt fri. Han skal jo bare sørge for at sparke den ind. Sparker han den ind, så er det over and out for Horsens. Det er super redning af Rønnow til gengæld. Men hvis nu, der er stadigvæk et par minutter, Horsens går op og scorer, jamen så vil han komme til at ligge søvnløs. I 60 år, som du siger. Super redning af Rønnow. 7. Brøndby hjørnespark. Det er en kort model. Har ingen ind i feltet. Og Rommedahl trækker nummer 8. Rommedahl, Bernburg, masser af rutine og god erfaring. Sørger for at spille den kort og får sig et nyt hjørnespark. Trækker fint tiden igen. Brøndby efter altså aldrig har været ude af landets bedste række, siden at man rykkede op første gang i 1981. Får vi endnu en advarsel. Dennis Rommedahl. Den bliver ikke ramt af nogen, og derfor ender den inde hos Rønnow, der kan sætte i gang. Halvandet minut. Bernburg jagter ham. Nej, der er 2,5 der, Peter. 5 er der lagt til, minimum 5. Morten Rasmussen driver den frem efter. Henrik Toft, Lasse Kryer. Spilman ligger derinde sammen med Jude. Henrik Toft rammer den. Sammen gør Dumic. Og Bernburg håber på, at han kan nå den. Det kan han. Så skal han have noget støtte. Og det får han i form af et klodset Horsens frispark. Alexander Juhl kan kun takke sig selv for det der. Ja, det er et dumt frispark af Morten Rasmussen. Man ved, der er få sekunder, minutter tilbage af den her kamp, og de ved jo, når de får lavet sig et frispark, jamen så bruger Brøndby jo selvfølgelig tiden til at trække yderligere sekunder. Og jeg mener ikke, vi har fået nogen Horsens advarsler endnu. Rommedahl er gået. Ikke offside. Dennis Rommedahl. Lebogang Pia ligger nok en gang ind på midten. Pia, han får en mulighed til. Pia! Gør skaden god. Og gør det inderligt modbydelige ved AC Horsens. Og prøv lige at se det her overbefolkede udebaneafsnit på Kassa Arena. Lad os håbe ikke, nogen kommer til skade deroppe. Der er i hvert fald mulighed for det. Ekstatiske scener. McKinnock er igen inde på banen. Men det her det er helt vanvittigt lavet af Rommedahl. Hold da op, en rutine og erfaring. Så slår han til.
når det er, man har allermest behov for det. Der er indkast, lige pludselig tager Rommedahl det her vanvittige hissige dybdeløb. Jeg viser, at han vil have den i dybden, og Horsens bagkæden står højt. De står nemlig højt, de er nødt til at satse det hele. Holder roen, kigger ind, afventer til Piri. Rommedahl, det er verdensklasse. Inderside aflevering fra 34-årige Dennis, nu udløbende kontrakt Rommedahl. Og så Piri, der gjorde skaden fra før. God 18-årige sydafrikaner i sin bare 5. optræden for Brøndby. Ja, hold da op, han gjorde skaden god, fordi som vi snakkede om, var det jo en helt katastrofal afbrænder. Han brænder lige inden, men det her mål, det er så vigtigt og afgørende for Brøndby. De redder sig en sæson mere i den bedste række, og hvem havde troet det ved vinterpausen lå de sidst. Ja, men det er et flot comeback i foråret af Brøndby. Må det ikke, at der er noget trykken fra brystet, der forlader Auris krop der? Det er der vist hos rigtig mange Brøndby-tilhængere, supporter, fans, investorer og alt det hele. Men også skuffende af Horsens de sidste 20 minutter med en mand i overtal. Mackinock er ude til at kan forsvare også med hans fysik i de døende. Jamen, de får simpelthen ikke skabt nogen. Kortegård slagter, eller forsøger på det, Frederik Holst. Og så er det slut. Supersæsonen 2012-2013 er slut, og det slutter med det her. Det er ikke fordi, de er blevet mestre. Det er ikke fordi, de har vundet pokalen. Det er ikke fordi, der er sket andet, end de har overlevet Brøndby IF. Men det kan vi altså også se, hvad det kan fremkalde af følelser efter en rædselsfuld sæson. Sidste år blev man nummer 9, og denne gang så redder man lige nøjagtigt livet i Superligaen. Vi skal lynhurtigt ned til en reaktion. Simon Mackinock. Simon Mackinock, hvad er det lige præcis, der strømmer igennem dig lige nu? Alt. Altså, det redder hele vores sæson der, og vi slutter så godt af og får så mange point i de sidste 5 kampe. Det er fantastisk. Hvordan er det at overleve? Det tror jeg den bedste følelse, jeg nogensinde har prøvet. Men du måtte se kampen fra bænken. Hvordan var de her slutminutter for dig? Ja, det var vanvittigt. De længste 20 minutter, nogensinde har været til, tror jeg. Og hvad skal du ud og lave lige nu? Jeg drikker gerne noget, tror jeg. Tak skal du have. Ja, selvfølgelig en lykkelig Simon Mackinock. På den anden side af hegnet står der skuffede folk fra Horsens. En af dem er Martin Retov. Martin Retov. End of the line, som man siger. Hvorfor gik det sådan? Ja, det er fordi, vi ikke kan score mål. Og det har været vores problem hele året, må vi erkende nu her på, når det er slut. Det er det helt store problem. Vi har jo masser af chancer igen i dag. Altså, de er 10 mand de sidste 20 minutter, og ja, det er simpelthen så bedre. Det har sgu været forklaringen hele året, vi har ikke fået lavet nok mål. Over i baggrunden står der en masse Brøndby-spillere, en masse Brøndby-fans og jubler. Det kan man ikke fortænke dem i, men hvor ondt gør det på dig i det her sekunder? Ja, det er forfærdeligt. Det smerter helt ind i knoglerne. Det har været et forfærdeligt hårdt år for os, med for mange skader, og simpelthen bare ikke været dygtig nok. Men har man lyst til at tude? Har man lyst til at splitte det hele ad? Altså, hvordan tror du vil reagere oven på det her? Ja, men det ved jeg sgu ikke rigtigt. Altså, må prøve at samle alle de unge drenge op. Vi har masser af potentiale i det hold her, og vi må allerede snart begynde at sige en ting, det er, at vi skal op for første division hurtigst muligt. Har du selv overskud lige nu til at samle nogen som helst andre end dig selv op? Ja. Tak skal du have. Prompte svar fra Martin Retov, som gjorde det så fremragende i de 80 minutter. Han var på banen, men det var altså ikke nok for AC Horsens, hvor vi ser Brøndby involveret, været over at takke deres fans. Og husk på, at vi altså i de kommende timer kommer til at levere et hav af reaktioner her fra Casa Arena i vores onside special, hvor vi selvfølgelig vil have grandiøst fokus på opgøret her. Og også en onside special, hvor vi skal have afgjort, hvem der bliver man of the match. Bliver det Falkeskov hos Brøndby, eller bliver det Alexander Juhl hos AC Horsens? Det er bare et af de elementer, som vi altså præsenterer for dig i onside special. Og så ved jeg, at du, Camilla, du har styr på resten. Det har jeg.